det står for bruttonationalprodukt plus import. Det er så lige med udbud. Herovre der har vi forbrug i det private, plus forbrug i det offentlige, plus investering i det private, plus investering i det offentlige, plus eksport. Og det er så efterspørgsel. Lad os for eksempel sige, at der er en øget optimisme i privatlivet, og man ønsker at investere mere for at kunne producere mere. Så vil der være så vil investering i det offentlige, eller sådan noget investering i det private gå op. Det betyder større efterspørgsel. Ændringer af efterspørgsel betyder, at hvis forbruget stiger herovre, efterspørgsel stiger i det private forbrug, så skal enten BNP eller importen også stige for at udbuddet følger med efterspørgsel. Og det vil sige, at ja, hvis en øget efterspørgsel forbrug, det betyder, at produktionen skal stige, så BNP stiger. Ja, og det betyder i sidste ende, at beskæftigelsen også bliver større, der er flere, der kommer i arbejde. Ja, og større efterspørgsel efter produkter vil også samtidig også kunne betyde, at der er flere, der vil importere varer fra udlandet, hvilket så vil forværre betalingsbalancen på den måde. Så ja, de to udvalgsfolk skal gå hånd i hånd. Ja, her har vi så modellen, som viser øget efterspørgsel. Hvis jeg eksempel siger, at efterspørgselen stiger med 10 milliarder kroner, så vil det resultere i en øget produktion. Den private de vil have flere penge til at investere i deres produktion osv. Dernæst vil indkomsten stige, da der vil være mange flere i arbejde. Samtidig vil lønnen også stige, hvis der er øget efterspørgsel. Det vil så resultere i, at forbruget stiger. Ja, men ja. Der er nogle punkter, der kan gøre, at forbruget ikke vil stige. For eksempel, hvis folk vælger at opspare eller spare flere penge op, end de vil bruge, så vil forbruget ikke stige så meget. Og import kan samtidig også have en negativ udvikling, negativ indvirkning på statslig produktion i forhold til, at der vil ikke være lige så meget arbejde, eller der vil ikke være lige så meget flere penge at hente for virksomhederne, hvis folk ikke køber udenlandske varer. Ja, så der er nogle få punkter her, der går imod, at efterspørgselen på forbruget det vil stige. Det vil kræve stigende helt uendeligt. Ja. Yes. Multiplikator, det er, når man vil, for eksempel den første indkomststigning, den er på 3 milliarder, og den samlede, den er på 6. Så ved man, for at det skal give 6, så skal man gange de 3 med 2. Og med multiplikatoren, den er 2.